Hej Nikolaj. Hej. Hej Tobias. Nu står vi her på tirsdagen i DM-ugen, og vi er 2/3 gennem de officielle konkurrencer, og du har lige vundet pipen. Og jeg vil egentlig bare høre dig lidt til, hvordan du synes det hele er gået, og hvad dine forventninger er til den sidste del af ugen. Men det er gået virkelig godt. Når man har 3 konkurrencer på en uge med 2 indlagte træningsdage, så er det faktisk 5 dage, der skal spille. Og nu er de 3 første dage overstået, det vil sige vores night session, vores træning til pipen og vores konkurrence. Og det har holdt vores tidsplan, det er ret imponeret over, på trods af sådan semi-godt vejr. Så jeg synes, starten af ugen her er gået helt fantastisk, så håber jeg bare, at resten også spiller lige så godt. Og hvad med din egen indsats i dag? Hvordan du var op mod Dennis, som var meget veloplagt og havde satset rigtig meget på det her. Og du var sådan lidt aldrende wildcard. Men hvordan synes du selv, det gik? Jamen, alt taget i betragtning, så er jeg rigtig godt tilfreds med mit løb. Jeg er jo selvfølgelig vildt glad for at have vundet. Og jeg synes bare, det er fedt. Du ved, der er ikke så meget der. Jeg elsker at konkurrere, og jeg elsker selvfølgelig at vinde, så det er bare fedt. Lige her til sidst. Er du med igen næste år, ikke? Jeg troede jo ikke, jeg skulle være med i år. Men det er bare for svært ikke at være med, så jo, det er jo nok. Fedt. Jamen, vi glæder os til at se dig forsvare dit mesterskab. Jamen, det glæder jeg mig også til. Ha' det godt.